Sådan der, så er vi der. De over i hjørnet. Langs hegnet. Hvorhen er du, Michael? Ja, okay, de er lige fremme. Højre side, ude ved den åbning, hvor Carstens hjørne plejer at være. Fed mand. Du skal meget smart til to bånd på. Jeg har jo lige været skyde dig, for du har kun på den ene arm. Okay. Hvad med inde i toren? Den er helt tom. Venstre hjørne i toren modtaget.
Hvorfor er det? Venstre hjørne nede i toren. Vi har hele den her side af banen, vi er på vejen for højre. Præcis. Og de sidder helt nede i venstre. Har vi nogen over på venstre side? Det tror jeg ikke. Eller hvor det er. Venstre side, helt nede i bunden på toren. Jeg har lige set en, der forbi her. Ja, jeg er tilbage i midten inde i toren, har kørt hele vejen ned bagfra, der er ikke flere. Har du været opmærksom på det? Ja, det er bare det yderste, det er ikke selve det. Ah, okay. Hvad siger du? Okay. Vi kommer helt vejen ned fra deres fornæs. Ja. Fint. Jeg tvivler ikke på, at der er flere forvirret hele vejen rundt. Jeg synes, det er 3-4 stykker, der var her i hvert fald. Så er en af de, der springer sig et eller andet sted. Ja.